Yo, this is Makupa, super sharpshooter, and you're watching Angel Arts TV. Watch it. Hej, det er Elia. Jeg er her med Angel Arts TV. Vi sidder i dag til Karen Makupas release party på Rust. Hvordan går det, Karen? Det går rigtig godt. Jeg er meget spændt på i aften. Jeg skal optræde med mit band. Noget af mit band her. Ja. Dit album er lige udkommet her den 16. marts. Ja. Ja. Og hvad er titlen på din nye album? Titlen den hedder Dreamer. Og simpelthen fordi, at mange af mine numre, de handler lidt om en drømme. Og handler lidt om at se fremad og kigge ud i fremtiden. Og handle på sin drømme. Gør noget ved det. Ja, okay. Det er cirka 10 år siden, du har udkommet med det sidste album. Kan det ikke passe? Jo. Ja, sådan cirka. 2002 var den sidste. Okay. Så 7 år siden er det sidste. Hvad fik det til at vende tilbage? Jamen altså, der er en masse blandede ting. Jeg har hele tiden, siden jeg udgav min sidste plade, har jeg gerne vil udgive en plade til. Men ikke rigtig sådan haft drivkraften til det og hoppet ud i alle mulige andre ting. Som for eksempel at skrive børnebøger og skrive klummer for Metro Express og alle mulige mærkeligt. Ja. Lave Tivoli-Vejer-ting og sådan noget. Og her for 1,5 års tid siden efterhånden, der gik min veninde Natasha bort. Yeah. Og så tænkte jeg, at det var, på en eller anden måde var det vigtigt for mig ligesom at lave en plade, også for at bekræfte mig selv og bekræfte, at jeg stadig kunne noget inden for musikken. Yeah. Så det har helt sikkert været en drivkraft, at Natashas bortgang har været med til ligesom at sætte skub i min drømme om at udgive min sidste plade. Ikke min sidste, men min 3. plade. Din næste plade, ja, okay. Er der nogle emner om det på albummet, eller er det... Nej, faktisk, jeg har haft det lidt svært med at skrive et nummer til hende. Jeg har sat mig ned flere gange og vil gerne vil skrive et nummer til Natasha, men har simpelthen der har været for mange følelser, du ved, og jeg har ikke kunne sætte det ned, komme det ned i en plade. Men jeg tror, alle mine numre har en lille hentydning til hende. Okay. Og især et nummer, der hedder Golden Chain, som handler lidt om en sorg til hende. Men en sorg, jeg ikke kan slippe, og måske ikke vil slippe, lige nu i hvert fald. Så det er min gyldne kæde. Er det et sang, du selv har skrevet alle sammen, eller hvordan? Ja, faktisk alle sammen. Undtagen et enkelt, som hedder Let It Play, som Mike Raw, som sidder herovre i hjørnet, har hjulpet mig big time med at skrive, så det har været rigtig fedt. Og det spiller vi også i aften. Okay. Der kommer en hel masse mennesker. Er der nogen bestemte, du forventer at se i aften? Jeg forventer at se All My African People. Og så alle mine gode venner, og måske folk fra branchen. Men det vigtigste er, at mine venner og familie og venner og bekendte og folk, der bare gerne vil komme til Danmark her som 15-årig. Og har boet i Tanzania i rigtig, rigtig mange år, så jeg taler Swahili. Okay. Du har boet i Danmark, siden du var 15 år? Ja. Okay, så er det dansk, der er rimelig godt til forhold til... Jamen, jeg lærte dansk, da jeg var 10 år, så kom jeg til Danmark og boede her i 2 år, og der lærte jeg dansk, og måske det er derfor, min accent ikke er så afrikansk, fordi som 10-årig, så lærer man sprog meget hurtigere. Så det har måske noget med det at gøre. Ja. Hvad med dit band? Er de nogen, du altid er med? Altså, skal du på turné? Altså, er de med dig, når du tager ud? Dem, der er med i aften? Ja, mit band har jeg spillet sammen med nu i næsten 2 år, cirka. Og faktisk er der også en stor grund til, at jeg har lavet den her plade, fordi jeg kunne mærke, at når vi var ude at spille, så fungerede det bare 120%. Altså, det fungerede virkelig, virkelig godt. Så da jeg bestemte mig ligesom for, at nu skulle jeg lave en plade, så var det også med henblik på, at jeg skulle ud og spille med mit band. Og jeg har dem altid med, og de er fantastiske. Ja. Hvad er dit yndlingsnummer på pladen? Det er svært. Det skifter hver dag, synes jeg. Wow, det ved jeg ikke. Det er svært at sige. Er det det? Så nogle af dem, altså nogle du tænker, det er min favorit, når du spiller. Jeg har My Rock, jeg har Good Things, jeg har et salsa-nummer faktisk skrevet sammen med Natasha, som også er en af mine rigtig, rigtig yndlings. Let It Play også. Jeg kan nævne dem alle sammen. Qualify, Golden Chain, og så vil jeg gerne lige fremhæve et enkelt nummer. Mit sidste nummer på plade, det hedder Afro Nambo. Okay. Og det er sådan lidt, går tilbage til mine rødder, breakbeat-rødderne lidt, og tilbage til mine afrikanske rødder. Simpelthen fordi jeg ved ikke, om I kender Ossie Bisa eller Tony Allen, Fela Kuti. Nogle af de store afrikanske musikere især, de var store i 70'erne. Og det er nok fordi min far lyttede meget til den type musik, så det er noget, jeg kender fra min barndom. Og så lærte jeg det igen at kende, da jeg sådan ligesom kom ind i hiphoppen og
lærte noget om breakdance, og så hvordan, du ved, b-boysene og flygirlsene dansede, du ved. Især breakerne danser til den type musik. Okay. Hvilken genre vil du kalde dit album for? Wow, det er svært at sige, fordi der er mange genrer på, og det er helt med vilje. Der er både noget reggae, og der er både noget sådan lidt mere klubbet, og så er der selvfølgelig det der breakbeat og salsa. Så jeg ved ikke, hvad jeg vil kalde det. Jeg vil kalde det min egen stil lidt. Ja. Men det er overvejende sådan en soul, reggae, lovers rock, som er på pladen. Ja, fordi jeg har lagt mærke til dine sange. De er meget sig selv. Altså, der er ikke noget, der lyder ligesom det. Er det, du prøver på at bringe frem? Altså bare være dig selv, og ikke at sådan gå efter, hvad de andre går efter, men bare at være, hallo, jeg er bare mig-agtigt. Ja, absolut i høj grad. Altså, det var vigtigt, at den her plade, at det bare var mig, og at jeg ikke skulle prøve at lyde som nogen andre. Mine 2 andre plader, de var meget sådan målrettet mod radioen og mod det publikum, der skulle lytte til det og sådan ting. Og den her gang har det virkelig været vigtigt, at det var musik, jeg selv gerne ville optræde med for det første, og musik, jeg gerne ville lytte til. Og det er inspireret af rigtig mange genrer. Men det var helt klart, det har været vigtigt, at det bare var mig, og det ikke nødvendigvis skulle lyde som et eller andet amerikansk eller fransk eller dansk for den sags skyld. Nej, men albumet, det er engelsk, eller? Det er på engelsk, ja. Det hele er på engelsk, og man kan godt undre sig over, hvorfor jeg ikke måske har lavet noget på dansk, fordi at det er meget fremme lige nu, men det kom bare fra hjertet, da jeg skulle begynde at skrive, at det var nemmest for mig at udtrykke mig på engelsk, men der kommer måske en dansk plade. Men lige nu er det på engelsk. Okay, det lyder fedt. Har du nogle gæstestjerner på dit album, eller er det også bare dig? Det er kun mig. Jeg har Mike Rowe, og så har jeg Natasha på. Okay. Og så har jeg også en fyr, der hedder Ja Bobby fra Jamaica, en ældre mand, som også lige er med på Golden Chain, faktisk. Ja. Men hvis du snakker om stjerner, så er Natasha nok den største stjerne, der er med på der. Ja. Okay, men det var rigtig godt at se dig, og jeg glæder mig rigtig meget til at høre koncerten og møde med en masse mennesker i aften. Jeg tror, vi alle sammen er drømmer, og vi alle sammen har nogle ambitioner i vores liv, og vi alle sammen gerne vil gøre det til en bedre verden. Må jeg se peace-tegn? Peace! Yeah! Næste nummer, det hedder Dreamer. Maybe I'm a foolish believer, but love will save the day. If we stand together